Okay, så det her, det, det er slaveri, ikke også? Ja, er Jakob og er Tobias. Woohoo! Hej og velkommen til i dag. Jeg hedder Martin Henriksen, og i dag vil jeg interviewe Jens Olga Poulsen. Sig mig, Jens, hvor langt tilbage i tiden kender vi til slaveri, og hvor kender vi til slaveri igennem tiden? Ja, så noget af det første slaveri, det var i det gamle Egypten. Der fik de meget rige farver slaver til at bygge pyramiderne. Der var også vikingerne, og de havde tralle. Tralle er vikingernes ord for slaver. Romerne, de havde også slaver. Det havde de i omkring 1200 år. Der er også slaver i dag, som for eksempel sexslaver. Der er også ret mange slaver i fattige lande. De har ikke penge til at sende deres børn i skole eller få et arbejde. Det lyder også meget spændende. Her er lidt fakta om slaveriet i USA og den amerikanske borgerkrig. Slaveriet i USA var primært, at slaverne arbejdede for at samle bomuld og høste sukkerrør. Det var meget hårdt arbejde, og det var også nede i varmen, så slaverne kunne lave arbejdet i stedet for de hvide. Men efter borgerkrigen i USA i 1861 til 1865 blev slaveri afskaffet. Borgerkrigen startede, fordi at sydstaterne i USA ville lave deres egen union, men det kunne Abraham Lincoln ikke lide, og så kom der borgerkrig. Men de sorte havde det stadig ikke godt efter 1865, da de blev sat fri for slaveriet. De havde en masse specielle rettigheder, om at de for eksempel skulle sidde bag os i bussen, og de havde de sortes toiletter osv. Så de sorte var stadig set som mindre værd og blev behandlet meget dårligt. Tilbage til Jens Olga Poulsen. Kender du til slavernes forhold, både i gamle dage og i nutiden? Det gør jeg. Gennem slavernes tid har der ikke rigtig været noget godt ved at være en slave. De er blevet behandlet forfærdeligt og tit også blevet sultet. Mange slaver er også blevet pisket eller slået, når de ikke har gjort det som de skulle, eller gjort det ordentligt. Slaverne sov også meget tæt og i dårlige forhold, så tit fik de mange sygdomme. Derfor dødes mange slaver meget hurtigt, men man kan skaffe nye slaver igen på ingen tid. Hvad så med danskernes rolle som slavenation? Ja, Danmark de havde jo selvfølgelig også slaver, men de fleste af de danske slaver var ikke i Danmark. Mange af dem de var i gang med noget, der hed trekantshandel, hvor danskerne de tog ud og fandt slaver i Afrika. Så tog de videre til Amerika for at lave arbejde og få penge. Så tog de tilbage til Danmark med alle de penge. På den måde blev de meget rige. Og i dag er der over 20 millioner slaver. De er spredt over hele verden, og der er også i Danmark. Men der er kun omkring 700 slaver i Danmark. Men det er stadig forfærdeligt, at der løber slaver rundt omkring i verden.